Vi havde brainstorm, bare kom med alt muligt mærkeligt. Og så tror jeg bare, der var en i gruppen, der den foreslog det bare sådan lidt ud i luften. Sådan, hvad med noget ansigtsgenkendelse til login? Og så sad vi, jo, det var da egentlig en god idé. Og så begyndte vi at sidde og snakke om vores forskellige løsninger, og vi fandt ud af, at der var inden for flere af vores brancher, hvor det faktisk ville give rigtig god mening, det her. Var det ikke en idé? Det var det. Det var i hvert fald stadig at finde. Noget af det, vi skal fortsætte med at være rigtig gode til hos os, det er at have en forståelse for kundens brancher. Det er stadigvæk det, der er den dybeste DNA i vores firma. Vi har en service, der simpelthen smider sms'er ud til deres kunder. Det har helt klart været interessant at lufte nogle idéer og se, hvordan den idé også kunne bruges andre steder. Lad os give en kæmpe stor hånd til EG Smart Time.